Så er vi på vej ind i Paris. Jamen det er det. Rykkerne fra Østjylland! Naturen alle mand! Vi er sejle, vi er rum! Rykkerne med brammen! Vi er den hele armen! Rykkerne med numsen og så vinkler vi til bumsen! Mændene de kigger, I kan ikke lade være! Børnecancerfonden er jo lige til at bære. Vi skal samle penge, og ikke vare længe. Alle børn har brug for det, så de kan gøre nytte. Giv mig bare en kram, ellers er du tam. Samler ind til Cancerfonden, når vi kan vores kram. Hey! La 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 la. La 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 la. Hey! Hey! Jeg kommer midt i. Det kommer her. Ej, det er flot! Ej, og solen er her også. 1,4. Ja, så 7 km. Venter, vi er på så er vi fremme. Rykkerne fra Østjylland. Klar turen alle mand. Bakke op og bakke ned. Rykkerne bliver ved og ved. Vi er sejle, vi er rå. Hey! Vi er den hele armen. Og så vinker vi til bumsen. Endene de kigger, vi kan ikke lade være. Børnecancerfonden er jo lige til at bære. Vi skal samle penge. Ej, ej. Der er brug for det, så vi kan gøre det. Giv mig bare et gram, ellers er du tom. Samler ind til Cancerfonden, når vi kan være frem. Hey! La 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 la. Hey! Kilometer! Så er vi i Paris!
Hold. Hold bare pik. Hej. Hey, Nordjylland. Hey, skål. Hey. Hey. Hvordan kan de egentlig være allerede inden for os? Ja, det er hvor vi kører nummer 2. Hey. Så har vi Østjylland. Hej med Østjylland. Hey. Så er der pause. Hey. Træk på Hold rejsen. den kørende. Træk op i bussen. Hold den kørende. Ja, men... Jan, kom væk. Sådan. Op. Velkommen. Alex, vend din cykel om. Det er min, jeg er her. Ja, vend den om. Jeg så bare op ad hinanden, og det er bare det. Det var smart. Så er der rynker. Det er i Rynkeland. Det er Rynkeland. Rynkeland, Rynkeland, Rynkeland. Det er fedt. Sådan, hvad gør vi? Jeg er deroppe af 3, ja. Hey. Han svedte på min tid. Hey. Og det er det, vi skal til at spise nu.